Lad os lige appreciate, jeg har fået et nyt par Calvin Klein bukser. Hvad sker der? Hej alle sammen og hjertelig velkommen til den her video. I dag der skal jeg give jer nogle tips til at starte en YouTube-kanal. Lige for tiden der får jeg rigtig mange beskeder omkring, om jeg har nogle tips til at starte en YouTube-kanal. Og det kan godt være rigtig svært at nå at svare på dem alle sammen, så jeg tænker, at det nok var nemmere, hvis jeg bare lavede en video, hvor jeg ligesom gav jer mine tips. Men jeg håber i hvert fald bare rigtig meget, at I kan få noget ud af den her video. Jeg har skrevet en hel masse tips på min telefon, så jeg tænker egentlig bare, at vi skal starte komme i gang. Mit allerførste tip, det er, at man skal svare på sine følgeres kommentarer. Det her det er en ting, som jeg får virkelig meget ros for, fordi jeg er ret god til sådan at svare på folks kommentarer. Selvfølgelig kan jeg ikke nå at svare på alle spørgsmålene, og nogle af spørgsmålene går måske også igen, og der kan det godt være, at jeg kun svare på en af dem. Og der er også rigtig mange, der har skrevet, at det er mega fedt, at jeg ikke ligesom er en af de der fame-personer, der bare føler mig for fame til at svare på jeres kommentarer. Og jeg vil også bare sige mega mange tak for, at I sådan skriver det til mig, at det betyder meget, at jeg svarer på jeres kommentarer. Fordi det er noget, jeg bruger rigtig, rigtig lang tid på, men jeg føler også bare, at hvis jeg gør det, så får jeg et lidt bedre sådan connection til jer. Og jeg føler bare, at når du laver en video, så er det ligesom fordi, du gerne vil komme ud til folk. Og så føler jeg ligesom også, at man skal svare på kommentarerne, fordi så kommer de selvfølgelig med nogle spørgsmål til videoen, og det synes jeg selvfølgelig, man skal tage imod og så svare på. Så helt klart virkelig gøre alt, hvad I kan for at få svaret på folks kommentarer, fordi det betyder rigtig meget for dem. Så er det helt klart en ting, som jeg virkelig synes, man skal gøre. Mit andet tip, det er faktisk en app, og det er en app, der hedder Shazam. Den her app er en app, jeg har brugt lige siden jeg selv startede på YouTube, og jeg synes, den her app er sygt smart. Og det den egentlig gør, det er, at den kan finde sange for dig, hvis man kan sige det sådan. Hvis du ser en video, og du synes, wow, den her sang, den er bare mega fed, men du ved ikke, hvad titlen er på den, og den står måske heller ikke i beskrivelsesboksen, så tager du egentlig bare din telefon hen til computeren, og så scanner den ligesom den her sang, og så finder den så titlen på den. Så det er helt klart en app, jeg synes, man skal få downloadet, hvis man ligesom mig også nogle gange har de der struggles med, at man hører en sang, men man ved ikke, hvad den hedder. Mit tredje tip, det er, at man skal ikke have for høje forventninger til YouTube. Jeg tror rigtig mange, når de starter på YouTube, så har de rigtig mange forventninger med, at de skal blive rigtig store på YouTube, og helt op til Christine Slot og sådan nogle ting. Og der skal rigtig meget til for sådan virkelig at bryde igennem. Altså, der er nogle YouTubere, de starter måske for en måned siden, og har måske snart 20.000 abonnenter i dag. Og det kan selvfølgelig være mange grunde. Det kan være, hvor meget de uploader, det kan være deres personlighed, det kan være deres redigering. Jeg tror måske, jeg har set og hørt om 3 personer, der måske lige er vokset sådan med 20.000 på sådan et par måneder. Det er mega sindssygt, og jeg er mega jaloux på de folk, fordi det er virkelig flot af dem. Men som sagt, så er det meget få personer, der bliver så hurtigt står på YouTube, så helt klart lad være med at have for høje forventninger. Fordi hvis man har det, så tror jeg måske også, man stopper fra YouTube ret hurtigt, fordi man ligesom føler, okay, det her, det hjælper ikke noget. Men der skal man virkelig bare kæmpe og holde fast, fordi så skal man nok blive noget på YouTube. Mit fjerde tip, det er at finde en stil, man vil have på sin kanal. Det her det er noget, du kan gøre, imens du laver din kanal. Det kan være noget, du gør, før du laver din kanal. Men jeg synes, det er en rigtig god ting at ligesom finde ud af, hvad er det for nogle videoer, man gerne vil lave. For eksempel så laver jeg sådan DIY-videoer, madvideoer, fashion-videoer, snakkevideoer. Men det er ligesom bare at finde ud af, hvad interesserer man sig for. For eksempel så kan jeg rigtig godt lide sådan noget med boligindretning og sådan noget. Og jeg tror lidt, det er derfor, jeg rigtig godt kan lide at lave DIY-videoer, så derfor så laver jeg jo ligesom de her DIY-videoer. Og nogle gange så laver jeg også nogle snakkevideoer, hvis jeg ligesom lige føler for at komme ud med noget, fordi jeg kan rigtig godt lide at snakke. Og det er også lidt derfor, at hver gang jeg laver en video, så tager det næsten en time at optage. Mit femte tip, det er, at man skal have noget unikt på sin kanal. Det her, det kan være rigtig svært, fordi der er sygt mange, der er på YouTube, så det kan godt være rigtig svært at finde en ting, som kun lige du har. Det behøver ikke være selve indholdet i din video, det kan godt være din thumbnail, ligesom det er ved mig. For eksempel på alle mine thumbnails, der har jeg ligesom sådan et overlay, hvor jeg har sådan nogle sorte og hvide bokse med sorte og hvid tekst i, eller sort og hvid tekst i. Og det er ligesom det, jeg prøver at køre igennem alle mine videoer. Det er ikke altid, jeg lige føler for, at de sådan passer ind til thumbnailen. Men jeg prøver så vidt muligt at få det ind i alle mine thumbnails, så der ligesom er en sammenhæng mellem mine videoer. Og så har jeg også sådan et lille tema, hvor jeg laver sådan et hjerte i starten af titlen og i slutningen af titlen. Men det er bare sådan en lille detalje, jeg har, for jeg synes bare, det ser rigtig hyggeligt ud, når sådan er hjerter og sådan ting. Min sjette ting, det er, at man skal have nogle meget sådan blikfangende og spændende thumbnails. Fordi det er ligesom det, der sådan afgør, om folk gider at se din video. Så den skal bare sidde lige i skabet, og jeg redigerer forresten alle mine thumbnails på PicMonkey. Og det er sådan et gratis websted, og det er mega godt, og der redigerer jeg alle mine thumbnails. Så det er bare mega lækkert. 20 minutter indtil videre. Ikke en rekord. Måske lidt. Mit syvende tip, det er helt klart, at man skal gøre noget ud af sine videoer. Jeg synes helt klart, at det er vigtigt at gøre noget ud af sin redigering og noget ud af sit indhold. Fordi så gør det også bare sådan, at folk gider at se din video, fordi så ved de ligesom, okay, du gør virkelig noget ud af det her. Det er ikke bare sådan noget hurtigt, når du lige har lavet. Og en ting, jeg sætter rigtig stor pris på, når jeg ser en video, det er, at der er godt lys. Fordi hvis der er godt lys, så synes jeg bare ikke, det er særlig fedt at sidde og se på. Det betyder ikke, at I skal gå ud og købe filmelamper overhovedet, fordi jeg har næsten lige fået mine filmelamper, og før i tiden, der filmede jeg bare med naturlig lys. Men også bare det, at man viser, at man gør noget ud af sin redigering, og man
man virkelig godt kan lide at være på YouTube. Mit 8. tip, det har jeg også kommet lidt ind på før, men det er, at man skal virkelig bare tro på sig selv. Hvis man tror på sig selv, når man er startet en YouTube-kanal, det kan godt gå rigtig langsomt i starten med abonnenter og sådan nogle ting, men hvis man virkelig bare tror på sig selv, gør noget ud af sin video og uploader så tit som overhovedet muligt, så skal det nok komme på et eller andet tidspunkt. Man skal bare blive ved med at kæmpe, og man skal virkelig bare tro på sig selv. I stedet for allerede efter en måned, hvis man så måske kun har fået 100 abonnenter, så skal man ikke bare give op. Så skal man virkelig bare fortsætte, og hvis man virkelig kæmper, så skal man 100% nok blive til noget i fremtiden. Mit 9. tip, det er egentlig ikke rigtig noget med sådan YouTube at gøre, eller det kan man godt sige, men det er for guds skyld, lad være med at kommentere på alle sådan nogle fame YouTubere, at de skal abonnere på din kanal. Det er virkelig en ting, jeg hader, når andre folk de reklamerer for deres kanal på andres kanaler. Jeg får personligt selv også sådan nogle kommentarer, og nogle gange så plejer jeg bare at slette dem, og nogle gange så lader jeg dem bare stå. Altså nu har jeg faktisk også selv skrevet sådan nogle kommentarer engang. Og det er noget, jeg fortryder rigtig meget, fordi jeg ved selv, hvor irriterende det er, når folk gør det. Og jeg vil virkelig ikke råde jer til det, fordi du får overhovedet ikke flere subscribers af det, og jeg tror bare, at folk de bliver mere irriteret på dig. Mit 10. og sidste tip, det er, at man skal kun lave YouTube på grund af lyst. Hvis man virkelig ikke brænder for det her med at lave videoer, redigere videoer, og virkelig ikke interesserer sig for det, så bliver det rigtig kedeligt i længden, og jeg tror også, folk de ligesom kan mærke det på dig i din video, at du ikke rigtig går så meget op i det. Personligt så er jeg sådan en person, der elsker sådan noget med filmning og redigering og sådan ting. Så YouTube, det var jo et helt perfekt sted, jeg startede, fordi der kan jeg ligesom udleve min drøm. Fordi jeg ligesom får lavet de ting, som jeg elsker. For eksempel nogle, de elsker at spille fodbold, og der kan jeg så rigtig godt lide at lave videoer, så jeg elsker at virkelig komme ud med mine tanker. Og det er mega rart, fordi efter jeg har siddet og lavet en video, så ved jeg bare ikke, hvad jeg skal tænke på, fordi så har jeg ligesom fået tømt alle mine tanker. Og dem kan jeg ligesom komme ud med igennem YouTube, hvilket jeg synes er mega fedt, fordi altså jeg tænker på alting hele tiden. Men i hvert fald, man skal kun lave YouTube, hvis det er på grund af lyst, fordi ellers bliver det sygt kedeligt i længden. Man skal ikke tænke på pengene eller noget som helst. Så jeg kun lave en YouTube-kanal, hvis det er noget, du brænder for, og virkelig er noget, du har lyst til. Så det var alle mine tips for den her gang. Jeg håber rigtig meget, at I fik noget ud af den her video. Hvis I godt kunne tænke jer endnu en video, hvor jeg giver jer nogle tips, så må I rigtig gerne like den her video. Men i hvert fald så håber jeg bare rigtig meget, at I kunne lide den her video, og så må jeg bare have det mega skønt, indtil vi ses i min næste video. Hej! Og så er der mega langt igen.